Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Svendborg Tekniske Gymnasium har fået et nyt og omfattende kunstværk, en frise med titlen Fra ilden til iPhonen. Det er skolens huskunstner Niels Jongdal, der i perioden 2014-17 har håndmalet og ophængt frisen på Svendborg Tekniske Gymnasium til forskønnelse af studiemiljøet. Frisen er opbygget af 63 illustrationer, der beskriver nogle af højdepunkterne i menneskehedens teknologiske historie. Og her fortæller kunstneren selv om værkets tilblivelse. Det er jo her, jeg de sidste 3 år har siddet og leget med de her teknologiske historier. Og efterhånden, som jeg med den her bog, som jeg faktisk lavede, som jeg, for at kunne beskrive, hvad er det for et projekt, jeg har gang i, hvordan kommer det til at arte sig, så lavede jeg jo tegninger af det hele først. Hvordan vil det nogenlunde se ud, visualiseret, hvordan det vil være. En af de første ting, noget jeg meget gerne vil gøre, det var at være sikker på, at eleverne ledte efter nogle ekstra ting, der kunne være indlejret i motiverne. Og det kaldes anachronismer, ikke? Det er en tidsmæssig uoverensstemmelse af elementer inden for en sammenhæng. Så den første anachronisme, jeg vil sætte ind, det var den her, der var fra Pioneer 10, fordi jeg vidste, at Pioneer 10-satelliten, den vil jeg gerne have med i slutningen af frisen. Så den satte jeg ind her i krukkerne fra år 8000 før vores tidsregning. Der har vi så Pioneer 10, der flyver. Den er jo ret langt væk nu. Den flyver imod stjernebilledet i tyrens tegn, og der vil den ankomme om 2 millioner år, så det er virkelig en opfindelse, der har lange udsigter. Da uddannelsesudvalget og jeg startede, snakkede vi jo ligesom om, hvornår skal vi starte, hvor langt tilbage går vi. Skal vi tilbage 700.000 år, da det første bål kommer, eller hvad år skal vi? Og vi blev enige om, at 200.000 år, det var på det tidspunkt, hvor Homo sapiens udvandrede fra Afrika. Så det er der, vi starter. Og vi kunne allerede lave bål, da vi udvandrede fra Afrika, men det er den første opfindelse, vi tager med. Og så kommer det ellers kronologisk derned af med flintesten, bue og pil. Vi begynder at have husdyrhold. På et tidspunkt i vores research med de her opfindelser, der fandt jeg en amerikansk hjemmeside, som beskrev de 10 vigtigste opfindelser i menneskehedens historie. Og den, de betragtede som den aller vigtigste, det var opfindelsen af trykteknikken Gutenbergs trykpresse. Og den har jeg så lavet i den originale udgave, altså sådan som den blev tegnet i 1440. Og hvis man kigger rigtig godt efter, så er der en fed anachronisme nede i den papirstak, der ligger ved siden af tryk. I kan selv prøve at komme ned og se, hvad er det egentlig, der ligger nede i den papirstak. Dampmaskinen herfra nu, det her det er faktisk halvvejs af frisen, der omkring opfindelsen af dampmaskinen. Og med opfindelsen af dampmaskinen, der går det stærkt. Altså, de første her, der er der jo næsten gået 200.000 år. Og herfra og frem, der er der kun 200 år. Så det er lige så mange opfindelser, som vi brugte 200.000 år på, det bruger vi 200 år på at komme her på frisen. Da vi laver den her frise her, så spørger jeg simpelthen samtlige elever, der går på HTX på det tidspunkt, hvorfor en af alle de her 60 opfindelser, hvorfor en af den vigtigste? Hvorfor en synes I den aller vigtigste opfindelse, der er blevet lavet? Og der valgte de faktisk World Wide Web. Så World Wide Web fra 1990, den har jeg gjort det, at der er sådan en strålekrans rundt om, som er ægte 23,7 karats bladguld. Der er for 600 kroner bladguld på det maleri der. Slutningen af frisen, det viser sig, at der var faktisk plads til 63 billeder i stedet for 61. Så hvor jeg refererer til den der illustrationen på krukken, der er fra Pioneer 10, så kommer Pioneer 10 her som et af de sidste malerier, men så har jeg så også lige taget fremtiden, hvor at jeg forestiller mig, at den kunstige intelligens og menneskeheden kommer til at arbejde sammen meget mere i fremtiden. Og så slutter jeg af med et sidste maleri, som er ingen motiver i, som simpelthen bare stjerner.
Altså, vi er født af stjernestøv, og vi ender som stjernestøv alle sammen. Det er der, hvor det ligesom ender det hele. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.